Helt ærligt, hvad er det, du venter på? Der kommer ikke nogen at redde dig. Der kommer ikke nogen at ændre din dag. Der kommer ikke nogen at ændre dig. Det eneste, det er op til det kun dig selv. Det er bare, der skal ud og gøre det. Jeg ved godt, det er svært. Jeg ved godt, det er hårdt. Men sådan er livet. Og det flotte ved livet er, at når du går igennem en hård ting og en svær ting, så vokser du med livet. Din hjerne, den er ligesom Lego-møbler. Du kan tage den og skille den med og bygge den op på ny igen. Selvom det er svært, selvom det er hårdt, selvom det er dit, selvom det er bad. Der er mange undskyldninger. Enten så er man offer for situationerne, der rammer ind i livet, og omstændighederne, ellers så kommer man ud og er den bedste version af sig selv. Det er op til dig. Du kan enten vælge at blive ved med at gøre de ting, du gør, og stikke af fra virkeligheden, eller kan du vælge at se det hele i øjnene, og så bygge den bedste version af dig selv. Jeg har selv været igennem det hele, og jeg er ikke bedre end dig. Jeg er måske 10 gange værre end dig. Jeg har selv smagt på rigtig mange udfordringer igennem mit liv. Jeg har smagt depression, jeg har smagt angst, jeg har smagt svigt. Men det betyder ikke, at du skal definere, hvem du er. Og jeg tror på dig, og jeg ved, at du godt kan gøre det. Sammen tager vi den her mig og dig. Så derfor op med humøret, og så hver dag du står op, er en ny chance for at ændre dit liv. Og her får du den første regel, som selv hjælper mig til hverdag. Du skal ikke overtænke for meget, når du skal noget. Eksempelvis når jeg står op om morgenen og gerne vil sove videre, så siger jeg nej. Jeg tæller ned fra 5, 4, 3, 2, 1, og så uden at tænke, så kommer jeg op og stå. Og jeg bruger det til mange ting i min hverdag. Så ud at få tingene gjort, lad mig sidde og tænke for meget over det og overtænke det.